Fuck, man. Det er ham, der har taget på min kæreste. Seriøst? Ja, man. Fuck, de knipper. Ja, klar. Fucking nå, mand! Fucking sidste gang, du rørte min kæreste. Er det forstået, mand? Er det fucking forstået? Han rører ikke din dame mere. Ej, det tror jeg fandme ikke, mand. Han er fucking færdig ved sin verden. Skal vi ikke bare tage op og chille lidt på snakke, og vi tager til fest? Vi sætter os bare lige op og slapper lidt af, så tager vi op til min kammerat her om lidt. Ja, okay. Har du FIFA? Ja, godt. Fucking chiller. Fucking nice, det her. Ja. Ingen hjemme. Chiller. Nej. Kom, vi skal bare ovenpå. Hvor er det værelse her? Ovenpå. Nice. Klar til at smage lidt Ronaldo-style. Er du en tro mand, hvad? Nej! Ja. Hørte du det der? Ja. Det skulle først komme ind i morgen. Ja, det... Uden at kigge. Det lød som en dør, der åbner eller noget. Ja, hvorfor så døren åben? Det ved jeg sgu ikke, men de skulle først komme ind i morgen. Jeg hader det her. Fuck, det er spændende. Er I glade? Er du, jeg låser? Jeg låser lige for sikkerheds skyld. Vi må bare gå ovenpå den. Fuck, jeg skal pisse egentlig. Ja. 3 sek. Sæt det i hånden. Ja, jeg sætter hånden klar. Yes. Kan ikke din fucking bøsse til at løse mig? Fuck dig, din idiot! Tænd lyset! Hallo, hvor lang tid kan du bruge derude? Er du ude at skide, eller hvad? Vi skal i gang med den her kamp. Kom nu, Alexander. Kom nu, Alexander. Alexander? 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 Hallo? Hallo, du bliver nødt til at komme og hjælpe mig. Der er en psykopat efter mig. Jeg er lige stukket af fra mit hus. Han slår Alexander ihjel. Han er lige gået forbi herude foran. Skynd dig. What?
Oh! I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit